laver du, mand? Det er din skyld. Det er din skyld. Det er jo ligesom i sportens verden, der er du også elite, hvis det er, at du laver færre fejl end de andre. Over tid. Ja, præcis. Det er dig, der kører ind i mig. Det er dig, der kører ind i mig. Nej. Jo. Så har vi tegnet en forsikring. Super. Det bliver da meget godt. Den er meget god. Ja, og der er anhængertræk. Sådan. Man skal have en lovpligtig ansvarsforsikring, fordi at, det kræver loven. Og så må man selvfølgelig selv vælge, om man har en kasko. Altså, det er jo op til en selv, om man vil betale den ekstra pris, det koster at have en kasko. Det er, når dommerne dømmer så dårligt, at det er helt umuligt at gøre noget ved det. Og man taber kampen og skal forklare sig i pressen, så bruger man vel ordet force majeure. Gerne. Ja. Ja, ellers er det sådan, ligesom i håndbold, når først på sæsonen, der er man også løbetid. Sådan, eller ikke, altså løbetid, ligesom hunden, men sådan, hvor man er ude at løbe for at komme i ordentlig form, så er det løbetid, piger. Ja, sådan havde jeg ikke lige tænkt på det. Nej, det er sådan en anden vinkel, vi ser. Ja. Det er jo noget, man selv skal betale op til et vist beløb for, at forsikringsselskabet sparer nogle penge og vrider mønterne ud af os. Ja, det er jo sådan, det er.